far og mor og genetik? Hej, gruppe 6. Mor og far, hvordan kan det være, at mig og jeg har blå øjne, og Amanda og selv har brune øjne? Nu skal I høre. Når man får børn, så videregiver man sine gener til børnene. Men mor og far har forskellige øjenfarver. Det er fordi, vi har forskellige genotyper. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at den genetiske kode for min øjenfarve er forskellig fra din mors. Min hedder lille b, og din mors er store B, lille b. Når man har to små B'er, ligesom mig, får man blå øjne, men min fænotype, den er altså den øjenfarve, jeg har udadtil. Men hvordan kan det være, at de giver forskellige øjenfarver? Jo, Chevy. Det er fordi, at nogle gener er dominante, og andre er recessive. Genet for brune øjne er dominant, mens genet for blå øjne er recessiv. Det betyder, at hvis jeg har en genotype, der hedder store B, lille b, altså både har genet for blå øjne og brune øjne, får jeg brune øjne, fordi genet for brune øjne er dominant. Men far har jo blå øjne. Præcis. Min genotype er lille b. Jeg har altså to recessive. Derfor får jeg blå øjne. Man kan kun få blå fænotype, hvis ens genotype er recessiv homozygot. Hvad betyder homozygot? Det betyder, at din genotype er to ens. For eksempel store B eller lille b. Omvendt kan de være heterozygote, hvilket betyder, at de er forskellige. For eksempel store B, lille b. Alle disse kombinationer for øjenfarver kaldes alleller. Alleller er forskellige udgaver af samme gen. Nu forstår vi. Godt, børn. Godt børn.